Hej, kryptoeksperter. Velkommen til et nyt afsnit. Håber, I har en dejlig dag. Vi skal se på grafer for Bitcoin og Ethereum. Lige nu falder de lidt. Ton falder også. Min handel går fra plus. Vidste det i morges. Burde have lukket på hoved og skuldre. Kunne have sparet 20k, men tænkte, okay, jeg køber ned. Nu bliver det... Man ved det ikke nu. Vi kan falde mere, men tror det ikke. Er stadig meget positiv. Tror på kæmpe top snart. Vi kigger på grafer for Bitcoin og Ethereum. Abonner, like, slå notifikationer til. Tjener du på mig? Spred fred og naturbeskyttelse. Lad os se på Bitcoin-teknikaliteter nu. Vi går i gang med det tekniske. Okay, UDO, BDDB. Nu trækker mine handler sig tilbage på Ethereum og Bitcoin. Som du kan se, har jeg tilføjet en halv bitcoin mere her. Du kan se, hvor vi faldt. For en time siden tilføjede jeg $110.000. Vi faldt til $110.300. Vi er tilbage, hvor jeg tilføjede. Jeg har flere ordre nede på $100.700. Var faktisk tæt på at ramme det. 122 Hvordan? 108.7. Nej, vi var stadig, næsten 600 fra at ramme den bitcoin-aktivering. Men jeg har de handler lagt ned. Og det samme med Ethereum. Jeg tilføjede en halv 5 Ethereum til handlen. Ser ud til at falde mere. Jeg tilføjede ved $4.150. Vi er på $4.330. Og jeg har flere købsordre på $4.320 for 5 mere. 4.000 meget 444, $3.500. Så jeg har lagt købsordre ned. Lad os se, om de aktiveres. Lad os se på det tekniske for Bitcoin. Hele markedet er nede. Lidt rødt. 2% over hele linjen. Tesla Google var oppe. Aktiemarkedet ser ud til at komme. Det bliver nok rødt, men når det åbner rødt, er det tit et stort bounce, altså et kraftigt opsving. På 4 timers grafen ser vi, at Bitcoin brød ud af den faldende kile, men faldt igen i dag. Se lige der. I går var mine handler næsten 20-30.000 i plus. Vi hoppede fra $109 til $113, hvor jeg købte, og så faldt det tilbage til 109 i dag. Lad os se, om der dannes en dobbeltbund her. Det vi gerne vil se er dette. Vi vil se en dobbeltbund her, og så et hop opad. Men det grunden til, at jeg har været forsigtig og køber langsomt med ordre ned til 108, 105, er denne store faldende, stigende kile. Jeg har snakket om det i ugevis, og det har udspillet sig. Pres opbygges, bryder ud, så retest med SEC og renterne, og så et fald. Vi falder stadig nu, men det holder sig stadig. Det falder ikke så slemt, men det kan blive værre, så jeg har sat disse trinvise ordre. Men jeg er ret optimistisk. På daglig basis er Bitcoin oversolgt, hvilket er positivt at se. Stokastisk er vi oversolgt, og på ugebasis er vi nærmer os midterområdet, hvilket ikke er dårligt i et bullmarked. På 4 timers basis er vi oversolgt, men vender opad igen. Det var rigtigt at sælge, da 4 timers stokastikken var overkøbt i går. Den var overkøbt stokastisk, og her kan du se, det var tid til at sælge. 113.500, så kunne vi købe tilbage ved 109, hvor stokastikken er oversolgt. Man skal lytte til TA, og i morges viste jeg på Ethereum, at det var en hoved og skuldre, og jeg så. Dette var min video fra i morges. Jeg tegnede dette hoved og skuldre mønster. Skulder, hoved, skulder på 4 timers, og vi brød ned. Og siden videoen i morges er vi faldet. Vi er faldet fra 4.500 i morgens video til 4.300 nu. Så dette hoved og skulder mønster, hvem kan se det igen? Skulder, skulder, hoved, skulder udspiller sig. Målet for dette ville være 4.000 dirhams. Derfor har jeg lagt disse købsordre ned. Jeg tror dette er hovedtrendlinjen, og jeg tror vi får et hop, så derfor har jeg lagt de købsordre, som jeg lige viste jer. Dette er mine købsordre. Handlen er lidt i minus, men jeg har ordre ved 4.300, 200 og så videre nedefter. Kom med i vores Telegram-gruppe. Der er 827 af jer online lige nu. Vi har 2 gode mods her, Jesper og Scooby, der styrer gruppen dagligt. De snakker, deler grafer, diskuterer og lærer om handel sammen med alle. Der er mange her, som har været med længe. Vi har millionærer, multimillionærer og milliardærer i gruppen. Jeg har talt med dem og set det volumen, vi flytter. Vi har et stort og magtfuldt handelsfællesskab her. Lær af hinanden. Drop egoet. Selv jeg har handlet i 24 år, men perfekte handler findes ikke. Man taber altid indimellem. Det handler om at opbygge kapital over tid. Bybit, 60k bonus, WEX, 200 bonus uden KYC. Tag kurserne for at lære det hele.
WEX giver 2 millioner i konkurrence og Bentley Trading. WEX og Bybit startede 10 millioner SOT. Vi er med i Guru Squad på X. Her kan du se 110.300 følgere, og jeg tilføjede 5 Ethereum mere, og en halv Bitcoin blev også udløst ved faldet, forudsagde Ethereum-faldet i videoen. Bitcoin-ordre udløste en halv Bitcoin. Hvorfor Google? Jeg har købt meget Google. CFTC har skrevet historie. USA-borgere kan snart handle på Binance, Bybit, OKX. Dette er lov. Det er de største børser, så det er kæmpe nyt. Det betyder, at USA kan handle krypto igen. Løs forældres problemer, spis sundt, vær sund. Og du kan se dette, det er virkelig fantastisk. Dette, en af århundredets største handler. Mig købe 350.000, så dette. Jeg købte Bitcoin og Ethereum 7. april. Bunden, stor stigning. Det var mine markedsopdateringer alle. Jeg håber, I får en dejlig dag. Lær af mig, forstå hvad jeg gør. Lær af mine 6 års gratis videoer. Forstå handel, investering, vækst, beskyttelse, overflod er del af rejsen. Elsker jer alle. Hav en fantastisk dag. Vi ses igen i morgen.